Der er flere, der har spurgt, hvorfor Kræftværket er gået ind i det her samarbejde med familier med kræftramte børn. Det er vi, fordi vi sidste efterår mistede en kollega til cancer. Det er sat i gang i rigtig mange tanker, og derfor så har vi besluttet at donere beløbet for den her cirkusforestilling til foreningen, sådan at den kan fortsætte sit gode arbejde. Pippi Langstrømpe siger, at når man er stærk, skal man være sød. Det vil sige, at hvis man har ressourcerne, skal man hjælpe dem, der ikke har dem. Vi har valgt at købe den her cirkusforestilling og donere beløbet til familier med kræftramte børn, fordi vi har ressourcerne og fordi vi gerne vil hjælpe. Der er flere, der har spurgt, hvorfor Kræftværket er gået ind i det her samarbejde med familier med kræftramte børn. Det er vi, fordi vi sidste efterår mistede en kollega til cancer. Det er sat i gang i rigtig mange tanker, og derfor så har vi besluttet at donere beløbet for den her cirkusforestilling til foreningen, sådan at den kan fortsætte sit gode arbejde.